Så vil jeg fortælle lidt om frankincense, som jo er den her olie, som er kongen over alle olier, som har den højeste frekvens. Den skaber den højeste vibration. Eller den har den højeste ligesom vibrationsfrekvens af alle olierne. Og lige efter den, der kommer rose. Det var bare en lille ekstra bonusviden, men frankincense er netop god til, at vi kommer i kontakt med netop vores sandhed. Jeg bruger den rigtig meget som sådan en sandhedsolie, hvis jeg er bange og utryg. Så den gør mig bare tryg. Den forsikrer mig om, at den vej, jeg går, er den rigtige vej. Og hvis jeg ikke går den rigtige vej, så kan jeg mærke det. Altså, så mærker jeg det kort efter. Måske dagen efter, eller sådan. Efter jeg begyndte at arbejde med den i hvert fald, så kan jeg mærke, at det her, det er et nej. Og det her, det er et ja. Så på den måde forbinder den også med vores sandhed, altså med vores essens, med vores hjerte egentlig. Det er jo det er en olie, som jeg også forbinder med den her, eller jeg tror, det er en generel ting, at man forbinder den med den med sådan en maskulin energi, eller sådan en guddommelig maskulin energi, og vores far, den styrker rollen til vores fader, eller indre faderrolle. Vi har jo alle sammen sådan nogle arketyper inde i os selv, som vi kan trække på, som for eksempel er den ansvarsfulde og beskyttende far, i modsætning til den kærlige og omsorgsfulde mor. Og der er det den her far, som frankincense går ind og gør dig mere sådan ansvarsfuld og handlekraftig. Og jeg synes, den står stærkere i din sandhed. Det var, hvad jeg havde at sige om den. Og sådan generelt, så er frankincense jo god mod alle sådan anti-inflammatorisk og beroliger nervesystemet. Nu skal jeg også passe på, hvad jeg skal sige. Der er mange ting, jeg ikke må sige. Sådan om deciderede sygdomme og om autisme og sådan. Men det er altså sådan noget, den bliver brugt imod autisme på børn og sådan, ved jeg, derude. Eller neurologiske ledelse også.